Hej alle sammen. Velkommen til Schmidtmann i Odense, som er verdens største leverandør af aftermarket del til BMW og Mini. Jeg hedder Jakob, og jeg arbejder som salgsassistent her i butikken. Vi har 80.000 artikler på lager. Udover det, så har vi noget private label, vores eget brand, som vi udvikler. Vi har startet her på vores værksted med at lave lidt produktudvikling, og hvor Jakob han slap, der tager jeg lige over med at snakke lidt om vores private label. Og blandt andet, det kan være vores nye Tubular-serie, som kommer ud snart. Vi er i gang med at testmontere den på vores 550 F10'eren her, som skulle gerne snart skulle komme på gaden. Og vi har formaliseret noget komplet Schmidtmann udstyringssystem i samarbejde med Supersprint. Det er også en helt ny produktserie, vi er begyndt at lancere, som blandt andet er microblastet og med sorte rørhaler, som vores signaturserie kommer til at bestå af. De nye turboladere er OE-produkter, det vil sige originale turboladere, som vil blive lavet om, sådan at kuglelejer og møllehjul både i turbineside og på kompressorside vil være opgraderet, sådan at der skal ikke laves noget om. Når man afmonterer og monterer turboen, det skal sådan set egentlig bare monteres sådan, som det var standard. Og indmaden er så hvad kan man sige, opgraderet indvendigt, så det ikke er nødvendigt at lave nogle modifikationer.